Hej, mit navn er Pokémon, og nu skal jeg lige... Vent lidt, jeg skal lige skrive noget igen. I YouTube, der skal vi ind på... Er det en god hjemmeside? Jo, det er. Hvad skal vi høre? Nogen, der har nogle forslag? Hej så. Hvad skal vi? Jeg kunne godt se. Ikke Justin Bieber. Vel. Nej. Det var godt, vi hedder Justin Bieber. Jeg hører dig. Hvad med Aura? Hun er god. Okay, det er en god idé. Jeg har et problem. Jeg kan ikke styre musen, men du har sådan nogle seje... Ja, noget jeg ikke vil nævne. Så kan du ikke gøre det? Jo. Hvis det er på internettet. Nu skal jeg nok finde det. Det er en god sang. Kan du lige gøre det igen? Det er den der nummer 1, der er lige der. Ja. Sådan. Hun er så god. Nu kommer en god sang. Jojo, la la, let's go Geronimo. We dance. There's too much talking in this atmosphere. Jeg kan styre. We. 'Cause I just wanna get you out of La here. la. My baby gonna get a lot of Vi ses, vi holder fest.